Jeg kan godt lide, at jeg er i gang. Jeg kan godt lide, at jeg er i gang. Jeg kan godt lide, at jeg er i gang. Jeg kan godt lide, at jeg er i gang. Jeg kan godt lide, at jeg er i gang. Jeg kan godt lide, at jeg er i gang. Jeg kan godt lide, at jeg er i gang. Jeg kan godt lide, at jeg er i gang. Jeg kan godt lide, at jeg er i gang. Jeg kan godt lide, at jeg er i gang. Jeg kan godt lide, at jeg er i gang. Jeg kan godt lide, at jeg er i gang. Jeg kan godt lide, at jeg er i gang. Jeg kan godt lide, at jeg er i gang. Jeg kan godt lide, at jeg er i gang. Jeg kan godt lide, at jeg er i gang. Jeg kan godt lide, at jeg er i gang. Jeg kan godt lide, at jeg er i gang. Jeg kan godt lide, at jeg er i g